Vi støtter ikke Røde Kors her. Kom du indenfor. Vi skal jo lave mad. Nej! Jeg har lavet tomatsovs igen, og jeg kan slet ikke lide det. Her er en hurtig guide til, hvordan du skiller den ad, så du kan bruge ingredienserne i andre retter. Hvordan får du din salt og peber op igen? Det er sådan set nemt nok. Bare brug din støvsuger. Hvordan får jeg så salt og peber klar til støvsugeren? Brug din salt og peberske. Det er ikke for sjovt, du har dem i køkkenet. Basilikum er sådan set simpel nok. Den skal man bare huske at samle op. Så kan du lige ryste den af, og så burde den gerne være frisk igen. Det er super smart ved basilikum er, at man faktisk bare kan sætte den tilbage på. Massefylden på hakket tomater er så lav, at man faktisk bare kan suge den op med munden. En af de nemmeste måder blandt andet at få hvidløg op af panden på, det er med tankens kraft. Så fik vi samlet alle produkterne, og det var rart, fordi så kan de bruges i andre retter. Og så slipper vi for eksempel for at sende alt vores brugte mad ned til Afrika. Støt i nærområderne før! Kom godt ud og brænd!